Min navn den er Pia. Jeg er 12. Jeg hedder Olivia, jeg er 11. Jeg hedder Inge, og jeg er den 13 år gammel. Christine er 12. Viola 9. Rikke 10. Amalie 8. Julie 11. Sofia 11. Sara 10. Holtister, Hanne 11. Mille 11. Jeg hedder Emma Thorstensson, og jeg er 10 år. Jeg fik at vide, at jeg skulle med i MGP, der havde rigtig mange sommerfugle med. Hvordan går det? Da jeg så Camilla og Kagen, der havde jeg ikke tænkt over, at jeg skulle være med. Det var først, da de sagde det. Hej og velkommen. Vi skal ind til Emma nu. Hun skal være med i MGP, men hun ved det ikke. Vi har en aftale med Black, som er hendes klasselærer. Vi går derind nu. Hun sidder og danser. Vi skal være meget stille, fordi jeg danser derinde nu. Er der en Emma herinde? Du skal være med i MGP. Det er os, der står på scenen, og det er mig, der synger. Og det er os, der danser. Og sangen hedder Du er den, som jeg vil have.